Martin, et 2-1 nederlag her bagefter set. Er det så et fair resultat? Nej, det synes jeg jo ikke. Altså, nu er det lige hurtigt efter kampen, jeg kan ikke lige huske, men jeg synes ikke, jeg mindst, at de har ret mange chancer. Jeg synes, vi har, så uden at vi rammer dagen, så synes jeg, vi har de chancer, vi skal bruge. I første halvleg har vi en kæmpe chance, og i anden halvleg har vi nogle skud helt ind under mål, frie skud. Altså, uden at ramme dagen, så har vi nok chancer at vinde, synes jeg. Så jeg synes, nej, ikke fortjent. Men på mandag, der venter Brøndshøj i den sidste kamp. Hvordan skal I få sluttet sæsonen godt af? Ja, vi skal overvinde. Der har vi aldrig vundet over. Har vi noget at revanchere nu jo. Altså, nogen der siger, at vi ikke havde så meget at spille for, men det må bare ikke, sådan må det bare ikke se ud. Altså, det skal ud, som om vi har alt at spille for. Og det gjorde det måske ikke helt. Vi mangler lige det sidste. Enten afleveringen eller afslutningen. Så vi har noget at revanchere.